Velkommen alle sammen til en flyttevlog. Det her det bliver den første video fra mit og Patricias nye hjem. Så sidder jeg og tænker, vent, har du ikke stadig huset? Jo, det har jeg stadig. Det er Patricias lejlighed i Korsør, som hun har købt til os. Eller lejet til os, og jeg købte den. Men, det vi skal nu, det er, at jeg skal til at flytte herhjem lige så stille. Sådan, så Maja, hun får sin plads i huset, og jeg får min plads her. Hvilket bliver mega lækkert. Og så deles vi selvfølgelig med Eva og Nemo. Det bliver dejligt. Det, der skal ske nu, det er jo, at den her lejlighed skal selvfølgelig gøres klar til menneskelig beboelse, og det vil jo så sige internet. Internet, internet og fucking internet. We need internetums. Otherwise, it's gonna be shit at all. Og det skal jeg sætte op i dag, og det er sådan noget dansk kabel-tv shit, der leverer. Og det er rigtig spændende her i Korsør, fordi det er noget pis. Så skal du have en tv-pak, og vi gider ikke have tv-pak, men det får man. Det, vi sidder lige nu, det er stuen, og det er helt klart det fedeste rum, der er. Det er fordi, der sidder sådan lidt, der er et fancy vindue i hjørnet af bygningen og sådan noget. Det er mega cool. Det er en gammel sådan herskabslejlighed. Der bliver lavet om til lejligheder. Okay, det her det er gangen. Det er den normale lille hyggelige gang, man kommer ind i, hvor der lige er plads til soveværelser der. Så har vi køkkenet herude. Rigtig lækkert køkken. Ikke helt forfærdeligt gammelt. Herinde, der kommer vi til at have vores setup, hvilket er pisse lækkert. Der kommer til at, det er ikke lavet nu. Men planen er lidt, at der skal være en værkstedsvæg her. Og så på den modsatte side herover, der skal mit setup så være. Og så har vi også det store flotte vindue her. Som går ud til, jamen det går bare ud til havet. Det er så lækkert, man kan se havet. Så er der det mest forfærdelige lokum i verden. Det er ikke så stort. Det er 0,96 meter bredt. Og det kan også et eller andet, men det er faktisk fint nok. Altså, altså man skal jo ikke sidde der hele sit liv. Så har man i hvert fald, nogle seriøse tarmsygdomme, hvis man sidder derude så længe. Så er der stuen, som jeg har set. Kæmpestor stue med åbne dejlige mega vinduer. Masser af lysindfald. Vindue i hjørnet også. Det er sådan et atypisk, der sidder et vindue. Sådan et lille tårnvindue derovre. Det er meget cool. Og så herinde, det er soveværelse. Og ja, der står projektoren, freestylen fra Samsung, fordi så kan vi projektere op på lave det. Står der, what you doing? Okay, men så kan vi projektere det op på væggen der, det er mega nice. Så det er stort dejligt soveværelse, der er også noget udsigt ud. Så det er faktisk, altså der er lys i alle rum, og det er sgu egentlig en meget hyggelig lejlighed, det er det. Det bliver fedt. Jeg kan også godt lide køkkenet, vi har installeret lidt LED-lys og sådan noget. Prøv at se her, mand. Fucking smart, mand. Det er ligesom stjernehimmelen i Forden, det her nu. Ja, sådan der, mand. Hvad siger du så? Bum, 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 bum. Det er jo så der mad. Så kan man arbejde. Ikke? Ikke? Ikke. Er du glad for din lejlighed, Skan? Mm. Det er godt. Ja, det viser sig jo faktisk, da vi flyttede herover, der tog jeg ikke mine allergipiller med. Og så var jeg sådan lidt, åh, hvor fedt, jeg har ikke katteallergi alligevel. Og så begynder man jo straks at tænke, hvad fanden var det så, der gjorde mig så skide syg hos Patricia? Så det har formentlig været noget skimmelsvamp eller et eller andet i hendes lejlighed, gamle lejlighed, kælderlejligheden der. Det er lidt skræmmende at tænke på, fordi jeg har overhovedet ikke haft nogen katteallergisymptomer, mens jeg har boet her. Så det har været altså mega lækkert. Men det bliver skidegodt. Prøv lige at se, hvor højt der er til loftet, chat. Det er jo herskab, der er stuk. Og der er også sådan en der, mand. Kan noget, mand. Jeg skal have noget te, mand. Jeg har ikke tid til det her pjat. Det er faktisk ny billig hjemme i det. Og nyt billigt komfur også. Det er sgu fint nok. Nyt køleskab. Det er jo rart, når man flytter afsted ind, og der er sådan nye hvide varer. Og jeg glæder mig fandme meget til at lave det her om. Det bliver fucking nice. Internet kommer ud derovre i hjørnet, mand. I kabel-tv, koax-kabel, og så har vi strøm lige sådan til router-modem. Mit setup, Patricias setup, står her allerede. Det er bare lige pakket ud nu. Og så, men altså, der er udsigt og kæmpe vindue. Det er bare lækkert. Altså, det er Frederik, ren Frederiksberg, det her. Ja, hva'? Hva? Postnummer er der ikke, men stemning er her, mand. Hvad har du det med sjællandsk? Mutteren skijyllander. Er det godt? Er det okay? Du vil ikke sige, det er mega fedt, men du siger, det er pisse fedt off-cam. Nej. Jo, hun gør. Hun elsker sine medarbejdere. Det er så søde nede i butikken. Ja. Og folk er så høflige, de hilser altid, og det er nemt at finde indkørsler til Netto og sådan noget, så ikke bare kører op over fortoget, og folk står og kigger lidt mærkeligt. Og handicapplads. Nede ved Netto i Korsør, jeg skulle ind og hente noget hurtigt, ikke? Og så tænker jeg, det var aften, så jeg har aldrig været der før. Så kører jeg så ind, og synes godt, det er en ujævn indkørsel, de har. Så var det så, fordi jeg kørte ind over fortoget, og en høj slingekant, og to handicapparkeringspladser og sådan noget. Og så, så kører man lige om bag ved venner engang, ikke? Det er også pus. Ja. Hvem er den skræmte kat over hjørnet? Han har det ikke så godt. Han har legit ligget der, siden vi flyttede ind. Prøv at se her, når man tager ham op, ikke? Han er stiv. Prøv at se, stiv han er. Prøv at se. Jamen, jeg ved ikke. Nu. Prøv at se ham. Og seriøst, han har bare ligget i vindueskarmen. Så her i morges, der fandt vi ham i kattebakken. Nu lå han bare der, han er så dum ud. Han er sindssygt skræmt for et eller andet. Hvad der er spøgelser ham, måske, og sådan noget. Put me down, god damn it. I wanna go away. Så er nogen råd til... Til en stiv kat. Altså meget stiv kald. Helt grundet sammen. Vi skal, hvad er det første, vi skal lave egentlig? Vi har noget ting, vi skal så på badeværelset. Skal vi gøre det til at starte med? Og finde ud af, at vi har nok af de der kroge til at lave det og sådan noget? Ja. Ja, så skal vi tage gardinet ind i soveværelset.
Ja, det kan vi gøre, ja. Der er PT inde i det her dejlige soveværelse. Et gardin installeret af mesteren ham selv. Og problemet med det er egentlig, at det var lavet til Patricias lejlighed. Og det vil sige, at der er så sådan en knop på den snor her. Når man hiver den helt op, så rammer knoppen derop, så kan den ikke komme videre. Og derfor så har vi været at købe et nyt sæt af de der hejsemekanismer der. Der er forfærdeligt lys lige her. Jeg går herover. Kom. Man kan købe et nyt sæt her, hvor der er den samlomsmundende kæde, som skal op. Og de her gardiner, de er faktisk ikke så svære at sætte op. Det er sådan noget, man kan customize til bredden. Men nu skal jeg faktisk have en stol. Her må en stol skal. Hvad er man der? Hvor fanden er det værktøj inde henne? Jeg havde det nu. Det var der. Så tager man faktisk bare den her ud, og så sætter man en ny i. Sådan. Slet ikke noget traume eller noget her. Luk, luk, luk. Hele vejen. Det er en meget bedre mekanisme end den anden. Det er super nemt. Det her with the magic does not happen, så der er sgu ikke plads til. Det er 0,97 et eller andet centimeter bredt, og det er faktisk et okay badeværelse. Altså, det er pisskoldt. Det er pisskoldt. Det er faktisk noget rigtig lort. Det er pisskoldt, og det er pissmåt. Men der skal sættes badeforhæng op, både på bagsiden og på forsiden af bruseren, for ellers så bliver alt, der står derovre pissmåt, eller også så bliver alt, der står her pissmåt. Så der skal faktisk to badeforhæng ud. Det er sådan lidt complicated. Så det er sådan lidt mærkeligt, at bruseren sidder i midten af rummet, ikke? Fordi så, ja. Skal vi prøve med nogle stinger først? Så børster jeg lige tænder imens. Hvad er der egentlig med mænd, der totalt destruerer deres tandbørster? Vi har haft vores tandbørster i lang tid. Hvor det er så voldsomt. Nå, nu skal vi prøve at ødelægge den her igen, ligesom sidst, eller? Ja, de er faktisk ret dyre. Det må så lige opføre over. Are they very expensive? Very expensive. Åh, der er tænkt over det. Så du drejer for at låse den. Så i teorien, så gør du sådan, så låser du den, men så sidder den ikke fast. Vi drejer inden. Sådan der. Og så kan man også dreje lidt den anden ende, så den bliver endnu mere stram. Vi har også gulvet, der er sådan noget kammelkalk og sådan noget, vi skal fjerne også, når det kommer. Der og... Nej, det er ikke. Hvad siger så, Tja? Og så skal vi lige tjekke, hvor lange de her er, om vi skal klippes. Ej, de passer perfekt. Spidske pis. Åh, kæft, mand. Hvor er det lækker, mand. Der finder man forhåbentlig ikke mine tær. De er ret... Du får lov til at betale ligesom alle andre. Det er rigtigt, ja. Hvis man tænder på fødder og gerne vil have noget bedre, der er Patricia Savn, hun bruger også. Ja, ind på Feedlovers. Det hedder Feedlovers, ja. Det ja. Sat! Den skal være det, og mange led skulle den sådan have fat i. Den skal i hvert fald have fat i to, den der. Ej, fordi det vi gerne se sådan noget her, det er meget interessant. Åh, ja! Det er sådan et thirst trap for women, det der. Hvad er det? Det er sådan noget, kvinder de tænder på. Dejligt at se jer. Ja. For helvede. Ser jeg godt ud? Du skal filme mig på den her flotte hylde her, som jeg har dekoreret, og Philip har sat op, og den er virkelig fin. Den er virkelig homie. Åh, oh, for sen. Har vi en hvid tus? Ja, vi har sgu så. Se her. Hvad nu? Dit. Står du og gemmer dig i kulissen? Are you sure? Hvad så? Det er jo mega lækkert. Det er faktisk et lækkert køkken. Det er noget gammelt lort. Men man kan jo, alt kan jo fixes, men det er sådan noget med glas. Og så herinde, der sidder der nogle spots, og dem skal jeg også lige have tjekket. Jeg skal lige have tjekket, om det er fordi spotsene er gået, eller fordi der ikke kommer strøm til dem. Og der kan jeg jo måle mit voltmeter. Jeg ved bare ikke lige, hvilken ampere de kører med, eller hvor meget volt de kører med. Om det er 12 volt, eller 24 volt, eller om det er 32 volts fatning, eller hvad det er. Men jeg har taget sådan en lille kasse med af glas og sådan noget. Jeg begynder at rykke mine ting meget langsomt hen til Panda, sådan så, eller Patricia, sådan så når dagen kommer, og huset bliver solgt, jamen så, du ved, så er der ikke så meget lort, jeg skal rykke. Så er det kun Majas lort, der skal rykkes. Det er heldigvis ikke noget med mig at gøre. Nu tager der vorlige koppen. Dem, der kender den, de kender den. Hvad siger du på kønsk på, siger du? Hurtig koppen? Wall-E. Og så har vi, når Whipski skal have noget lækker espresso. Dus. Det her det er rødvildt glas. Jeg tror, du kan have en halv flaske i hver. Det her, det er jo så det fede rum. Det er jo herinde, hvor jeg kommer til at arbejde. Og Patricia kommer til at game. Og sådan som det kommer til at være, og det som vi kommer til at se i de her episoder, det er hele den her væg her i midten. Det kommer til at blive til værktøj. Værkstedstavler med noget lækkert LED-lys, som kommer til at være baggrund for streaming-setup, der kommer til at være herover. Og så kommer nok også til at være nogle kameraer her, så når jeg går herover, så kan folk stadig høre, hvad jeg siger, og man kan se, hvad jeg laver, så vi kan gå rod med ting, hvilket er mega nice. Og så er der så meget dejligt personligt lys. Altså, hvad hedder det? Naturligt lys, ikke personligt lys. Naturligt lys. Når man nu skal til at være kendt og sådan noget på nettet,
og sælge billeder af sine fødder, så er det super vigtigt at have noget internet. Og det kører jo igennem de her coax-antennekabler, og det er faktisk også dem, jeg bruger i virksomheden til at transmittere video igennem. Så ja, og der får man jo sådan en fin router her for Antenneforeningen Danmark. Jeg tror aldrig, jeg har fået internet igennem coax-kabel. Jeg tror, det er sådan noget, hvor meget er det egentlig, vi har hastighed? 1200 eller sådan noget? Pungs! Hej! Og hvad så, du har kattet liv? Ja, sød kat! Sød kat! Så bakker han bare væk. Der er et netværk, der hedder Dumledrengen. Jeg synes, der sidder en seer derude, der har et netværk, der hedder Dumledrengen. Så bor vi tæt på hinanden. Dumledrengen. Hvor er det forfærdeligt dumt. Jeg skal snart have været frugt. Og nu er vi kommet op på 40. Wow. Så det er... Jeg ved ikke, skal sådan en koakslinje den bare lige varmes op, eller hvad? Ja, den bestod testen ind til den forbindelse. Det er fint. Hvis jeg bare kan se den video en gang om dagen, så skal nok gå alt sammen, ikke også? Det, der er lidt ulempe med den her lejlighed, det er jo, at der faktisk ikke er nogen skab overhovedet til opbevaring, og der er heller ikke noget kælderrum. Der er til gengæld sådan et andet rum, men det er ikke sådan helt fedt. Så alt, hvad der er herinde, det skal faktisk sorteres, og så skal det politiet ind afsted. Og alt det er bare pap, der skal væk, så det starter jeg med lige at få removet, sådan så at hende der Patricia Licious der, hun kan få sin... Få et overblik over sit liv. Ej, det bliver fedt rum det her, når vi lige får fundet ud af, hvor alt det junk der skal hen. Det er til pikken, eller hvad, når man kører? Du skal ikke lade den først, og så stikke pikken i den, for så siger det bare... Ah. Det er sådan en fucking cock-trap. En cock-traption. En cock-trap, okay. Jeg kan mærke, at jeg er ved at blive syg. Det er lidt fucked. Jeg har gået og skubbet det lidt, fordi jeg har både været i land, hvor jeg har rendt rundt i skjort i 3 graders varme, fordi jeg lige skulle op med noget. Og jeg har lige, da vi flyttede Patricia, rendte jeg også rundt i en hættrøje ude i frostvejr. Det er ikke smart. Og så her i disse par dage har jeg ikke lige haft min jakke, så jeg er bare rundt i hættrøjen for. Og det har ikke helt været nok, så jeg kan godt mærke, at jeg er blevet lidt småsyg. Heldigvis så er der skide varmt lige her, fordi solen kommer ind. Dejligt, der er jo eftermiddag. Der er jo eftermiddag til aftensol her. Og så al vinden er der også. Det blæser helt sindssygt lige nu. Vi har fået netværket til at virke. Jeg har cirka 40-40 på min bærbar, og Patricia har sådan noget... Jeg tror, det er 460 på sin computer. Det er nogle af det, vi har købt. Så, eller hun har købt. Så det er jo egentlig fint. Det er bare fordi, det ikke er en wired forbindelse. Den her bærbar ikke understøtter 5G. Så det er cool nok. Og jeg har også fint nok netværk herinde. Det er egentlig fint. Så jeg kan sidde her og svare på fiktive mails fra ikke eksisterende sponsorsamarbejde. Very important. Løg, løg, løg. Ej, jeg har faktisk til Gamebox, der skal jeg sgu arbejde. Så det bliver lækkert. Og nu er der også meget sol. Det skal sgu nok gå altså. Nu fik jeg åbnet, da jeg ikke kan lukke igen. Åh nej. Det næste, der skal ske nu, det er jo, at jeg lige kommer over det her sygdomsforløb her. Og så jeg begynder at rykke mit setup hjem, så jeg kan streame herfra. Jeg skal bare lige have planlagt, hvordan baggrunden skal være sådan noget. Men jeg tænker, det er noget, vi tager i nogle videoer og får filmet lidt. Nu vil jeg gå ind og være syg, chat. Jeg kan også give jer en god dag, og tak fordi I gad at se med på første video. Jeg vil lige flytte ind, lige rydder lidt op og rydder lidt rundt. Stuen er det sidste, vi ikke får lavet helt færdigt nu. Nu starter vi med soveværelset er færdigt, badeværelset er færdigt, køkkenet er nogenlunde. Så tager vi gamerrummet, og så stuen til sidst, fordi vi bruger ikke stuen. Til andet end at sidde og drikke kaffe. Det er også fint, egentlig. Men behøver ikke tv eller en skid. Jeg har jo projekteren, så... Så ja, se frem til nogle flere videoer med, vi flytter til Korsør. Det er sgu dejligt. Jeg lover jer lige her nu, at det næste video bliver noget mere energisk. Det er simpelthen fordi, jeg er blevet skidesyg, og det rager mig nu. Jeg sidder og redigerer den lige efter det her, det er optaget, og jeg ved at få det rigtig dårligt. Så jeg skynder mig lige at smide den her ud, og så vil jeg lægge mig ned og dø. Men der kommer nogle rigtig, rigtig lækre videoer, hvor vi skal lave noget studie om og sådan noget. Det bliver pis fedt. Det bliver ren mark at slå det, mand. Det kan jeg love jer at høre på den gode måde, ikke? Så have en god dag, og vi ses. Hej.